Jonas Barkis, en vild kamp mod Viborg i dag. Vi vinder 3-2. Så start med, skal du lige sur på den første halvleg der? Vi kommer foran 3-0 til pausen. Hvad er det for en første halvleg, vi får spillet i dag? Og vi får spillet en rigtig flot første halvleg. Der er rigtig mange ting, der sidder skabet i første halvleg, og kan gå fortjent til pause med en 3-0-føring, som endda kunne måske have været udbygget en lille smule mere, hvis vi var lidt mere skarpe i nogle af omstillingerne. Og ja, så vi spiller en rigtig, rigtig flot første halvleg. Hvad der fungerer så godt, synes du? Jamen, jeg synes bare, vi er skarpe i det, vi gerne vil. Altså, de offensive omstillinger, vi har, dem tager vi vare på og får skabt en chance nærmest hver gang. Også i det etablerede spil, der finder vi også rigtig gode løsninger i dag. Og det, der egentlig var vigtigst, var, at der var så meget bevægelse på banen, og det gjorde det nemt at finde hinanden. Så vi gjorde det nemt for hinanden i dag, først eller. Og så sker det, som man regner med, eller synes, der absolut ikke måske, det er, at Viborg får scoret 2 mål inden for de første 7 minutter, tror jeg, i anden halvleg. Hvad tænker man i den lige periode der? Nå, men det er klart, du står der, og der er gået 5 minutter af anden halvleg, og du står lige pludselig 3-2. Det er klart, det var et hårdt slag i maven, vi fik. Og Viborg, som jeg også sagde før kampen, Viborg er et godt hold. Viborg er et rigtig godt hold, og de får også ændret nogle ting i halvlejen. Og ja, sidder tungt på anden halvleg og ligger tungt pres. Men det, jeg er allermest stolt over at se, det er, at det vi måske ikke har været så gode til i starten af sæsonen, de her defensive omstillinger og forsvare vores boks. Det er vi utrolig dygtige til de sidste 40 minutter, efter deres 3-2-scoring. Det er klart, at vi må ikke lukke mindst så nemt i kampen. Når vi nu gjorde det, så er jeg utrolig glad for at se, at vi også kan mestre den del, fordi det bliver vigtigt i det her meget tætte program, vi har. Ja, igen, der venter jo Gent allerede på hjemmebane i koalition til Conference League. Men skal lige høre, hvad hedder det? Du får selv scoret igen i dag. Hvordan er det at få mål fra starten af her i din SIF-tid? Nå, men det er utroligt dejligt, men det er jo ikke kun mig selv. Der er en god gruppe og en god trænerstab og generelt en meget sund klub, der gør det utroligt nemt at falde ind. Og så er det op til mig selv at præstere, og det var også min intention, da jeg kom, at jeg skulle præstere fra første dag. Jeg skulle ikke til at have et indkøringsforløb eller et eller andet. Jeg skulle præstere fra første dag. Det er det pres, jeg lægger på mig selv og det, der er forventet af mig. Så det er jeg glad for, at jeg indtil nu har lykkes fint. Ja, så lige til sidst, Gent som sagt, torsdag i kvalifikation til Conference League, giver den her præstation, måske specielt første halvleg, mod på, at vi godt kan drille de der belgier lidt på torsdag? Jamen, både mod Molde og mod Viborg i dag, der synes jeg, vi i dele af kampen viser et rigtig højt topniveau. Og hvis vi så hæver bundniveauet, og ikke godt som i dag, man lukker dem så nemt ind i kampen og giver dem nemme mål, fordi igen, det er et rigtig stort hold og et godt hold. Så ser jeg gode muligheder. Vi skal finde vores topniveau frem, og vi skal finde de store dele af kampen mod igen for at få noget ud af det, men så ser jeg også en god mulighed.